Radioteateret. Gæstefolkene frit skrevet efter H.C. Andersens eventyr, som også indimellem bliver omtalt som Bolden og Snoretoppen. Indlæser er Skrabbe fru Larsen som Snoretoppen, fortælleren af Musen Metermål og Bolden af Elefanten Maximus. God fornøjelse. Der var engang, for sådan starter alle eventyr jo, ellers er det jo ikke et eventyr. Men denne her gang var en meget fint hjem, hvor der var tjenestepiger, der gjorde rent og legede med børnene. Gardinerne for vinduerne var af tung velure, og billederne på væggen havde guldrammer og forestillede marker og hav og blomster i fuldt flor. På bordene stod vaser med friske blomster, og der lå små, fine, kniplede lysestue, og skåle og sølv stod alle vegne som pynt og til at komme konfekt i, når det var jul. I dette hjem stod en meget fin kommode. Kommoden var en bryllupsgave, og i skuffen lå bøger, som var skrevet sirligt i hånden, og breve, som var bundet med smukke sløjfer omkring. Og sølvtøj, som var blevet pudset tit og ofte. Og i den sidste skuffe, som lille Hans selv kunne trække ud, der lå en snoretop og en bold af den fineste silke. Snoretoppen var et stykke fint snekkerhåndværk, men trods de fine drejninger, så virkede den noget grov i forhold til den lille fine skinnende silkebold, som havde små fine guldbroderier. Åh, nu fylder du bare det hele igen. Kan du ikke flytte dig lidt, for jeg er bange for, at du river mine guldbroderier op. Trods det, at bolden ofte beklagede sig sådan, så havde Snoretoppen ikke øje for den klagesang, for han syntes jo, at hun var så fin og havde en vældig lyst til, at de skulle blive kærester. Pas du bare på, at jeg ikke kilder dig, så du bliver helt flad af grin, og ingen så vil bemærke dine fine broderier. Snoretoppen håbede jo på, at med de små drillerier kunne han få bolden til at åbne lidt op til at le, så han kunne driste sig til at kysse hende. Ja ja, man snakker nok, som man har forstand til. Hver dag kom lille Hans og åbnede skuffen. Og nogle gange valgte han kun én ting, og andre gange dem begge. Alle gange, når skuffen blev åbnet, håbede den lille fine silkebold med guldbroderierne, at det var hende, som blev valgt. For når hun var ude at hoppe, så støttede hun på svalen, som sad rank oppe i træet med sin kløvede tale og sin rødgule bryst og fløjtede efter hende. Hun kunne mærke, hvordan hun fnis som en lille genert skolepige, og hvordan hendes øjne glippede, hver gang det skete. Så hun var derfor sikker på, at de næsten var kærester. Ah, skulle det være noget? Bare fordi herr Svale pusser sin fjer, så bliver du kod. Du skulle meget hellere tage mig, for jeg ligger jo lige ved siden af dig hver dag, og jeg vil gerne være dig en god kæreste. Skulle du være noget? Du kan jo ikke andet snurre rundt, så enhver kun kan blive så rundtosset, at de ikke ved, hvem de selv er, eller om de kan andet end at være et rundtosset fjols. Snoretoppen blev altid en kende såret, men slog det sig hen, for han vidste, at en dag så ville han være i stand til at imponere silkebolden, og herr Svale med sin svalesang måtte finde sig en anden kæreste. Og sådan gik der mange dage og nætter, og pludselig en aften dukkede bolden ikke op. Skuffen blev faktisk først åbnet den næste morgen, hvor Snoretoppen blev taget ud og var med Hans ude i gården. Snoretoppen spejtede og spejtede efter silkebolden, og jo mere han spejtede og spejtede efter sin hjertenskære, jo mere og mere blev han overbevist om, at hun nu var blevet gift med svalen. Ja, jeg ved nok, hvor den smukke er. Sukkede Snoretoppen for sig selv, men som tiden gik, og jo mere Snoretoppen tænkte på bolden, jo mere forelsket blev han, for jo dejligere syntes han at huske hende. Nu er der også det med tid, at jo længere der går, og jo længere væk minderne kommer, jo sværere er det at huske det hele. Og sådan blev det også med Snoretoppens forelskelse i den lille silkebold med guldbroderierne. Og dage, hvor enkelte tanker strejfede ham, tænkte han, at bolden nok stadig var lykkelig og gift med at svæle. Nå, pyt, nu er jeg den, Hans helst vil lege med, så noget godt kom der alligevel ud af det. Hvad Snoretoppen ikke vidste var, at silkebolden en dag var hoppet for langt op og over på den anden side af taget og var havnet i tagrenden. Der kom den til at ligge meget længe, og i den tid mødte hun måger og mus og rotter og andet godt folk, som snusede til hende, som lagde en klat eller gik igen, og som hun bestemt også følte sig alt for fint til at tale med. Men som tiden gik, og vind og vejr fik taget den lille bold, jo mere og mere medtaget så hun ud. Rotter, mus og måger og andet godt folk krattede nogle gange i hende for at se, om hun var i live eller om hun var til at spise. Med tiden begyndte hun at lugte, og til sidst gad de ikke se på hende mere. Ja, de har jo nok forstået, at jeg er alt for fin til dem, og nu har de fundet nogen af deres egen stand, og nu vil jeg ligge her og vente på, at Svale kommer og henter mig. Og så lå hun og fortalte sig selv alle mulige løgne, fordi hun ikke ville se, at Svale nok aldrig kom, og at hendes smukke ydre var falmet så meget, at ingen mere bemærkede hende, eller sågar savnede hende en lille bitte smule. Toppen derimod. Den blev forgyldt, og den endte med at blive yndlingslegetøjet. Hans blev med tiden mere og mere glad for sin snoretop. Faktisk så meget, at den ikke længere kom i skuffen, men blev taget med i seng. Så sidder man her, sagde Snoretoppen meget veltilfreds hver aften til sig selv. Her vil jeg sidde altid, og ingen skal komme og tage min plads. Hvis, så skal jeg gøre dem så rundt forvirret, at de ikke kan finde vej. Og så slog han altid lille hånlig latter op. En dag skete der noget.
Hans havde trukket snoretoppen så meget op, at den røg ud gennem døren, hen over rander og brosten fra det sidste havne på køkkenmødningen. Det var der, hvor husets beboere smed affald ud til høns, og til at det skulle formulde at blive til jord, så det kunne bruges til de smukke blomster. Hvem har man æren af? Lige midt i møden lå bold. En stormfuld efterårsnat havde skubbet ned fra tagrenden, så da bolden så snoretoppen med det smukke, gyldte yder, og som hun ikke genkendte, sukkede hun et lettelsens suk. Jamen, jeg er den gyldne top, sagde snoretoppen, som genkendte bolden, men sagde ikke mere. Snoretoppen prøvede ikke at vise sin foragt af frygt for at blive genkendt. Han lå og funderede over, hvad det var, han havde set i bolden, siden han var forelsket i den dengang, og blev utrolig glad for, at han ikke havde holdt ved at gå ud i verden for at lede efter hende. Men ikke, når hun var blevet så grim. Og goddag, men jeg tror vist, at jeg er havnet det forkerte sted. Er vi ikke alle det? Sagde bolden. Her er du, hørte snoretoppen en velkendt stemme sige, og pludselig tog Hans ham op fra mødingen. Han så godt bolden, sparkede til den, da han ikke kunne se, at det var den fine silkebold med guldbroderierne, som dengang havde været hans. Og snoretoppen kom igen ind i stuerne og i Hanses seng, til stor agt og ære. Og bolden hørte man ingenting om, og snoretoppen snakkede heller aldrig mere om sin gamle kærlighed, for den går over, når man som bold har ligget 5 år i en tagrende og sivet.